Godmorgen og velkommen til endnu en episode af Ben og Sofies fantastiske fabulous shopping eventyr. Oh my gosh, hvad jeg skal gøre? Nej. Ja, så stadig han bare kigger på dig. Jo, ved du hvad? Der er faktisk noget, du kan gøre. Prøv lige at finde ud af, hvor du løbet hen. Ben, hvor er du henne? Jeg laver lige en et billede og en seng. Og en skal bruge en skål? Det kan jeg ikke se. Billede, seng, skål. Prøv mig lige på det. Billede, seng, skål. Billede, seng, skål. Det lyder dumt. Hvis du kan finde noget sand, så vi kan lave glashuse. Det kommer dumt, det lyder noget, hvis man ikke bare kigger den vej der. Okay. Finder det selv, så. Kan du finde noget sand? Hold kæft. Nej, jeg har ingen idé om, hvad er sand? Kan jeg vide, hvor jeg skulle finde sand? Jeg har ikke lige tænkt over det, vel. Jeg kan intet sand se. Kan du se noget sand? Du er så tavlig, gå nu væk. Jeg må indrømme, det var lidt fuck spørgsmål, der. Jeg havde ikke set det. Det er fair nok. Kan vi bruge kaktus til noget? Min mor lige skrev, du må også godt være stille nu, da vi tog dig snart op. Du må også godt hvad? Det er fordi mine forældre skal snart op, så det var sådan, du må også gerne være stille. Men filmer? Ja, jeg filmer. Hvordan nu, man laver billeder? Er det med pinde rundt om? Ja, jeg husker. Find noget af, langsomt. Vi prøver os lidt frem. Der var et billede. E-billeder. Hvad var det? Skål, billede, og så var det en seng. Seng. Au. Sådan der. Så har vi tre ting mere, Celesten. Gay first. Yep. Inden vi ved af det, så har vi den shoppingliste gennemført. De der guldnogen, der skal vi kun have de fleste af dem, der vi behøver ikke have dem alle sammen. Jeg kan forestille mig, at nogle af tingene bliver lidt hardcore skaff. Okay. Især den der ting der. Vi skaffer hvad vi kan. Ja, fordi vi er hardcore. Vi kan faktisk lave noget TNT, tror jeg. Hvorfor skulle vi lave TNT nu? Fordi det skal man bruge. En, to. Der skal den være. Hvor skal billedet være? Det skal vi... Det er sådan her... Det er lidt af et puslespil, man bygger op langsomt her. Den skal faktisk være lige under jernblokken. Skal vi have en skål? Ja, for skåle. Skåle er skåle, og skåle kan vi godt lide. Skål! Skål for skål. Også det. Hvad er det, når man laver hegn? Det er... De to nederste rækker bare med pinden. Kigger lige på. Hey, den der, vi kan også lave den der enchantment book, den har vi allerede. Then do it. Do it, Ben. Do it for the wine. This is going to be beautiful. Vines. Do it for the wine. Er det ikke de der? Er det ikke de der? Videoer. De 7 sekunder videoer. Hvorfor egentlig 7 sekunder lige? Ingen ved det. Men folk elskede det i en periode. Ingen ved det, men folk kan lide det. Så skal der ikke stille spørgsmålstegn ved det. Det tør vi ikke gøre. Jeg napper lige noget af det sand, ikke også? Nej, jeg laver glas! Jamen, jeg napper kun meget lidt. Så er du sikkert sådan en halvdelen eller sådan. 5 stykker. For ellers kan jeg ikke lave et sådan ting. Og jeg havde
været, at min mus er slidt. Og ikke virker optimalt. Hvad? Okay, det var sådan en forkert måde at opstille på. Hvordan skal det så være, så skal det være. Man er tre til at hegn. Ouch. Så er vi også sådan en T-blok. Jeg er bare i fuld gang med at ordne den indkøbsliste. Jeg er bare i fuld gang med at bygge hus. Det er godt, fordi så ordner du huset, og jeg bygger... Hvorfor laver jeg indkøbslisten? Ben tager den feminine opgave. Det her er det helt fint med. Er du i gang med at bygge lader også? Eller ikke lader, men Farmtingling. Så vi altid har masser af mad. Man kan aldrig have for meget mad. Hvad er det nu, køer bliver tiltrukket af? Er det ikke hø? Jo. Så skal jeg også bruge hø. Linser kan godt lide hø, fordi de er dumme. Det er i hvert fald det, jeg mener. Vi skal have fat i en rød svamp og en brun svamp faktisk også. Ingen kaktuser. Ingen, det var kaktus. Er der ingen noget efter kaktusen? Nope. Ej, hvor strengt det er at hente kaktuser. Kan vi ikke have kaktus? Jeg tror, jeg går ned og mine lidt igen, så. Min, som I lovede, I kunne. Men, sku. Men. Men. Fat jeres stave og græd til det. Okay, når jeg kigger. Syng, Sofie. Syng. Overhovedet ikke. Syng af hele hjertet. Hik. Syng af dit lille hjerte. Jeg skulle have lagt den her på derovre. Og... Ben. Hvordan er det nu, man laver en fans gate? Jeg tror, det er to pinde, og så en, hvad hedder det... blok i midten. Nej, det er det ikke. To bloks, og så en pin i midten. Der skal være skrot for den gule. Nej, det er det heller ikke. Det var sådan her. Hvordan var det? Det var to blokse i midten. To blokse i midten? Ja. Og så pinden. På siden. Vi skal bruge dem der. Jeg har da lige tænkt på alligevel, hvad det kunne lave. Vi skal bruge en glas pane også. Ok. Sige. Ej, men der... Mange af de her ting er forholdsvis let at lave, egentlig. Ja. Der var mange af tingene, vi ikke får lavet. Ja, det kommer til at tage noget tid at lave alle tingene, fordi man skal bruge materialer ned til det. Ja. Jeg går ned og miner. Ellers vil jeg lige hurtigt gå herhen til den her lille sø, fordi... Ja. For? Skal vi se, om der er noget... Det var der ikke. Vi skal også bruge lær, hvis du finder det på et tidspunkt. Okay. Så skal vi bruge en god del af, fordi vi skal lave mursten og sådan noget. Mursten. Den er sjov. Ja. Hylemorser. Bare mig ned af det, så det er deprimerende. Min som I lovede, I kunne. Men, sku, men. Hvad? Har du aldrig set Pocahontas? Pocahontas? Nå, ja. Yoda. Godt røv. Det er en Star Wars karakter. Altså Yoda. Nu stopper du. Det er det altså. Jeg ved ikke, at Yoda er en Star Wars karakter. Au. Hvorfor skal jeg så stoppe? Fordi du fjoller. Jeg fjoller aldrig. Nå, du fjoller. Jeg er altid dybt seriøst. Kunne du røve? Jeg var så dybt seriøst, da jeg sagde det, da jeg var dybt seriøst engang til.
Kan det mening? Nej. Kan det ikke for mig. Men det giver mening inden jeg sagde det, kender du det? Nej. Du kender ikke det der med at tingene giver mening inden man siger det? Nej. Du er en mærkelig en. Du er en mærkelig en. Nej, jeg er mere bare. Du skal ikke fortælle mig hvad jeg er, fisterløjsårs. Det gør jeg da ikke. Jo, du gør. Jeg finder på. Jo, du gør. Ej. Der er en bad girl igen. Så sætter vi en fakkel mere. Og en mere. Der er så meget. Vi skal bruge så mange ting. Jeg tror det er et større projekt at lave den indkøbsliste, end jeg lige troede det. Sikkert nok. Time to farm. Der er alt for mange achievements. Nu er det officielt, nu får man altså achievements for at farme. Ja. Yeah. Hvorfor så vi? Det ved jeg ikke. Bliver du glad af at få en achievement? Ja. Føler du informerer mig om, at jeg farmer. Det gør mig glad. Føler du, at du udretter noget? Ja. Jeg har farmet. Men vil du ikke også føle det, hvis du ikke fik achievement? Ah, nu strammer du den ikke. Man er ikke i tvivl om mere end hele achievements. Jeg kan godt lide achievements, men det skal bare ikke være sådan. Du har pillet dig i næsen. Ej, nu er du ulækker. Og jeg er diamant. I found a diamond. Så fik jeg sådan achievements for. Diamonds? Like no shit. Hvad får jeg altså, hvis du er i tvivl, så var det diamond. Hvad får man ikke en achievement for? Det ved jeg ikke. Leve? Åh nej, det gør man også. Nå her. Nu er jeg slappis og whetstone. Det begynder at gå godt. Der er guld. Golden blocks. The golden watch. Hvor langt er det nu, en vand kan række på en farm? Jeg tror det er 7. 7? Jeg tror det er 7. Du må ikke hænge med. Hænger det ud på? Du må ikke hænge med, så er vi. Der er ikke med vilje. Hænger der ud af vinduet, gør jeg. Jeg prøver at bakke. Fuck, hvor må det være nederen. Jeg hænger ud af vinduet. Jeg var ikke sød. Nej, den kan højst strække. 1, 2, 3, 4. 4. Vand? Ja, på min farm. Den kan sgu da strække længere, kan den ikke? Det gør den ikke rigtigt hos mig. What the fuck? Det lyder meget besynderligt. Jeg er sikker på, at det ikke er lava, du har fat i. Rimelig sikker. Så du mener du godt, du kan se forskel på lava og vand? Jeg er rimelig sikker. Prøv at mærke forskel. Det er ret koldt. Det tror du er ret i, det vand. Især hvis du stadig er dernede. Jeg er stadig. Det er det jo. Nej, og nu er det tør for 3. Ej, min pik er ikke så gode stykker. Det er bare nederen sådan noget. Og hvorfor er det ikke lige, fordi man lige finder 3 under jorden? Det er ikke... Det er lige det rimelig umuligt. Det er ikke lige det, der er i største mængder. Så jeg skal lige op efter noget træ. Okay. Så vi kan træne lidt. Kender du den? Nej. Aldrig hørt den. Ikke rigtig. Sådan reklame et eller andet, hvor det var sådan så i stedet for træne, så siger de træne. Nå, så, den. Så tager de den der en træne frem og tænker ikke. Det er virkelig et tegn på, at vi er nået bunden i reklamebranchen.
når man finder på det. Det er bare for sygt. I'm coming up. Har du en masse træ til mig? Overhovedet ikke. Du har brugt alt det træ selv, ikke også? Jo. Tænker jeg. Der er en masse jern. Jeg lægger det i kisten. Okay. Lægger også lige diamanter, der er kullet der. Døb. Så skal jeg bruge... Der var noget træ der. Der var et døb. Sådan der. Og så kan vi lige op. Men inden jeg går ned igen, skal vi lige slutte den her episode af. Hik! Hik, Sofie, hik. Jeg hikker. Hele tiden. Det er farvel, Sofie. Hej. Godmorgen, og ses en anden gang. Hej. Track.